İste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Engel. Engel. Engel.
Engel. Vred. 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 Nogen. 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 Argumentere. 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 Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Deltage. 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 Vågen. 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 Begge. Begge. Også. Også. Blandt. Blandt. Engel. Engel. Vred. Vred. Nogen. Nogen. Argumentere. Argumentere. Rundt om. Rundt om. Deltage. Deltage. Vågen. Vågen. Dårlig. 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 Båd. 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 Badeværelse. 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 Strand. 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 Fordi. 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 Blive. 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 Bag. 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 Tro på. Tro på.
tro på, tro på, tilhøre, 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 tilhøre. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Dårlig. Dårlig. Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhør. Tilhør. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. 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 Mellem. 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 Bid. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 Sløv. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Bedre. Bedre. Mellem. Mellem. Bid.
bid mod mod blok blok blod blod blæse blæse sløv sløv en anden en anden publikum publikum kedelig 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 hvad som helst hvad som helst hvad som helst hvad som helst alligevel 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 undskyld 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 sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med insekt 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 berolig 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 kedelig kedelig hvad som helst hvad som helst alligevel alligevel undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med insekt insekt berolig berolig
Kapital. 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 Kaptajn. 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 Omsorg. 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 Tegneserie. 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 Kontanter. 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 Slot. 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 Årsag. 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 Fejre. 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 Århundrede. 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 Bestemte. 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 Kapital. Kapital. Kaptajn. Kaptajn. Omsorg. Omsorg. Tegneserie. Tegneserie. Kontanter. Kontanter. Slot. Slot. Årsag. Årsag. Fejre. Fejre. Århundrede. Århundrede. Bestemte. Bestemte. Billig. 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 Vælge. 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 Cirkel. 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 Klasse. Klasse. Klasse.
klasse, dygtig, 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 klatre, klatre. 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 Kyst. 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 Indsamle. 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 Kollegium. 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 Kamp. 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 Billig. Billig. Vælge. Vælge. Cirkel. Cirkel. Klasse. Klasse. Dygtig. Dygtig. Klatre. Klatre. Kyst. Kyst. Indsamle. Indsamle. Kollegium. Kollegium. Kamp. Kamp. Komfortabel. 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 Selskab. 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 Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. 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 Lykønskning. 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 Indehold. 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 Skak. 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 Kinesisk. Kinesisk.
Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. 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 Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Komfortabel. Komfortabel. Selskab. Selskab. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. Forvirre. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Skak. Skak. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Bliv ved. Bliv ved. Kopi. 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 Boble. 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 Forsigtig. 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 Juli. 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 Hule. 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 Cirkus. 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 Klart. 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 Skab. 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 Korrekt. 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 Hoste. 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 Kopi. Kopi. Boble. Boble. Forsigtig.
Forsigtig. Juli. Juli. Pule. Pule. Cirkus. Cirkus. Klart. Klart. Skab. Skab. Korrekt. Korrekt. Hoste. Hoste. Tælle. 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 Pa. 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 Onten. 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 Udveksle. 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 Farligt. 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 Mørk. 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 Død. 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 Kære. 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 Lækker. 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 Ordbog. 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 Tælle. Tælle. Pa. Pa. Onten. Onten. Udveksle. Udveksle. Farligt. Farligt. Mørk. Mørk. Død. Død. Kære. Kære. Lækker. Lækker. Ordbog. Ordbog.
forskellige, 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 forskellige. Svært. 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 Flittig. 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 Dele. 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 Doppelt. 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 Tegne. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Tidlig. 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 Enten. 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 Andet. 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 Forskellige. Forskellige. Svært. Svært. Flittig. Flittig. Dele. Dele. Dobbelt. Dobbelt. Tegne. Tegne. I løbet af. I løbet af. Tidlig. Tidlig. Enten. Enten. Andet. Andet. Flow. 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 Ingeniør. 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 Nok. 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 Gå ind. Gå ind. Gå ind.
gå in. Indgang. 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 Flugt. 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 Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. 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 Forventer. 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 Flow. Flow. Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. Forventer. Kunne. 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 Kravle. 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 Fodgængerovergang. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 8. 8. 8. Forskel. Forskel.
Forskel. Forskel. Dinosaurus. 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 Svimmel. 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 Kunne. Kunne. Kravle. Kravle. Fodgængerovergang. Fodgængerovergang. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. Forskel. Forskel. Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. Svimmel. Ønske. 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 Støv. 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 Vær. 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 Elfte. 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 Forklare. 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 Udtrykke. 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 Fiasko. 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 Berømt. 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 Fejl. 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 Favorisere. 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 Ønske. Ønske. Støv. Støv. Vær.
Vær. Elfte. Elfte. Forklare. Forklare. Udtrykke. Udtrykke. Fiasko. Fiasko. Berømt. Berømt. Fejl. Fejl. Favorisere. Favorisere. Befrygt. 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 Feber. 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 Mark. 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 Finde. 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 First. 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 Etage. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. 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 Glemme. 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 Tilgive. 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 Befrygt. Befrygt. Feber. Feber. Mark. Mark. Finde. Finde. First. First. Etage. Etage. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. Udenlandsk. Glemme. Glemme. Tilgive. Tilgive.
fjerde, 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 fjerde. Gevinst, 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 gevinst. Generelt, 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 generelt. Gave, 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 gave. Globus, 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 globus. Lim, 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 lim. Mål, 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 mål. Godt, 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 godt. Karakter, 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 karakter. Bestå, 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 bestå. Fjerde, fjerde. Gevinst, gevinst. Generelt, generelt. Gave, gave. Globus, globus. Lim, lim. Mål, mål. Godt, godt. Karakter, karakter. Bestå, bestå. Græs, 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 græs. Købmand, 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 købmand. Dyrke, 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 dyrke. Vane, vane, vane,
Vane. Halt. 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 Håndtere. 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 Høst. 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 Favorit. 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 Fransk. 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 Venlig. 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 Græs. Græs. Købmand. Købmand. Dyrke. Dyrke. Vane. Vane. Halt. Halt. Håndtere. Håndtere. Høst. Høst. Favorit. Favorit. Fransk. Fransk. Venlig. Venlig. Frustrere. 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 Yderligere. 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 Hammer. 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 Lommetørklæde. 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 Høre. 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 Himmel. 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 To. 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 Skjule. Skjule.
Skjule. Skjule. Vandring. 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 Historie. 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 Frustrere. Frustrere. Yderligere. Yderligere. Hammer. Hammer. Lommetørklæde. Lommetørklæde. Høre. Høre. Himmel. Himmel. Tung. Tung. Skjule. Skjule. Vandring. Vandring. Historie. Historie. Ferie. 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 Ærlig. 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 Et hospital. Et hospital. Et hospital. Et hospital. Sulten. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. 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 Vigtig. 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 Indfører. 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 Ø. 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 Ferie. Ferie. Ærlig. Ærlig. Et hospital. Et
hospital. Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. Hvis. Vigtig. Vigtig. Indfører. Indfører. Ø. Ø. Marmelade. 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 Krukke. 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 Tilslutte. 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 Lige. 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 Holde. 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 Barn. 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 Køkken. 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 Kieling. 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 Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Sø. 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 Marmelade. Marmelade. Krukke. Krukke. Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. Holde. Barn. Barn. Køkken. Køkken. Kieling. Kieling. Wer Gott. Wer Gott. Sø. Sø.
Sprog. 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 Basketøj. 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 Dovn. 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 Lade. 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 Linje. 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 Lyt. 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 Hovedpine. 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 Helikopter. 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 Knus. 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 Ignorer. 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 Sprog. Sprog. Basketøj. Basketøj. Dovn. Dovn. Lade. Lade. Linje. Linje. Lyt. Lyt. Hovedpine. Hovedpine. Helikopter. Helikopter. Knus. Knus. Ignorer. Ignorer. In. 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 Interessant. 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 Japansk. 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 Læge. Læge. Læge.
Lægge. Liv. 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 Ensom. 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 Masse. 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 Heldig. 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 Maskine. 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 Gal. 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 In. In. Interessant. Interessant. Japansk. Japansk. Lægge. Lægge. Liv. Liv. Ensom. Ensom. Masse. Masse. Heldig. Heldig. Maskine. Maskine. Gal. Gal. Måde. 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 Marts. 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 Marked. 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 Gifte. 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 Kan. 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 Betyder. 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 Medicin. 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 Nævne. Nævne.
Nævne. Nævne. Midten. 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 Magt. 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 Måde. Måde. Marts. Marts. Marked. Marked. Gifte. Gifte. Kan. Kan. Betyd. Betyd. Medicin. Medicin. Nævne. Nævne. Midten. Midten. Magt. Magt. Sind. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Penge. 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 Bevægelse. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Film. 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 Skal. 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 Søm. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Nabo. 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 Sind. Sind. Gå glip af. Gå glip af. Penge.
penge. Bevægelse. Bevægelse. Bevæge sig. Bevæge sig. Film. Film. Skal. Skal. Søm. Søm. Brug for. Brug for. Nabo. Nabo. Nervøs. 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 Aldrig. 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 Avis. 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 Pæn. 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 Ingen. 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 Højlydt. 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 Varsel. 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 Olie. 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 Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. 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 Nervøs. Nervøs. Aldrig. Aldrig. Avis. Avis. Pæn. Pæn. Ingen. Ingen. Højlydt. Højlydt. Varsel. Varsel. Olie. Olie. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. Mål.
Mirakel. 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 Moderne. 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 Mest. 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 Støjne. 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 Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. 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 Tit. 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 Bestille. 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 Ein. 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 Mirakel. Mirakel. Moderne. Moderne. Mest. Mest. Støjne. Støjne. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. Blæksprutte. Tit. Tit. Kun. Bestille. Bestille. Ein. Ein. Pakke. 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 Smerte. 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 Palæs. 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 Omforladelse. Omforladelse. Omforladelse.
Omforladelse. Forældre. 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 Passer. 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 Fred. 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 Perfekt. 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 Pluk. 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 Billede. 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 Pakke. Pakke. Smerte. Smerte. Palads. Palads. Omforladelse. Omforladelse. Forældre. Forældre. Passer. Passer. Fred. Fred. Perfekt. Perfekt. Pluk. Pluk. Billede. Billede. Stykke. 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 Plade. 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 Digt. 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 Populær. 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 Kartoffel. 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 Øve sig. Øve sig. Øve sig. Øve sig. Foretrække. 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 Præmie. Præmie.
Præmie. Præmie. Offentlig. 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 Trække. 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 Stykke. Stykke. Plade. Plade. Digt. Digt. Populær. Populær. Kartoffel. Kartoffel. Øve sig. Øve sig. Foretrække. Foretrække. Præmie. Præmie. Offentlig. Offentlig. Trække. Trække. Elev. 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 Skubbe. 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 Kvarter. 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 Purdi. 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 Temmelig. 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 Læs. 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 Ægte. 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 Optag. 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 Nægte. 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 Reparation. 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 Elev. Elev. Skubbe. Skubbe. Kvarter.
kvarter, hurtig, hurtig, temmelig, temmelig, læs, læs. Ægte. Ægte. Optag. Optag. Nægte. Nægte. Reparation. Reparation. Respekt. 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 Modsat. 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 Udenfor. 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 Forbi. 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 Jordnød. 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 Skrald. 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 Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Dam. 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 Postkontor. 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 Privat. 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 Respekt. Respekt. Modsat. Modsat. Udenfor. Udenfor. Forbi. Forbi. Jordnød. Jordnød. Skrald. Skrald. Vær venlig. Vær venlig. Dam. Dam. Postkontor. Postkontor. Privat. Privat.
hurtigt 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 genoprette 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 vend tilbage vend tilbage vend tilbage vend tilbage rik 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 rulle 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 rose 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 uhöflich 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 Siv. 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 Sejle. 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 Saltet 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 hurtigt hurtigt genoprette genoprette vend tilbage vend tilbage rik rik rulle rulle rose rose uhöflich uhöflich siv siv sejle sejle saltet saltet tidsplan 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 videnskab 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 krasse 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 sekund sekund sekund
Sekund. Synes. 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 Døm. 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 Tjene. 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 Flere. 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 Form. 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 Del. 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 Tidsplan. Tidsplan. Videnskab. Videnskab. Krasse. Krasse. Sekund. Sekund. Synes. Synes. Døm. Døm. Tjene. Tjene. Flere. Flere. Form. Form. Del. Del. Hylde. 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 Skinne. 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 Kort. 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 Råbe. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Geniert. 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 Skilt. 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 Stille. Stille.
Stille. Stille. Siden. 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 Sjette. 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 Hylde. Hylde. Skinne. Skinne. Kort. Kort. Råbe. Råbe. At vise. At vise. Genert. Genert. Skilt. Skilt. Stille. Stille. Siden. Siden. Sjette. Sjette. Størrelse. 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 Spring. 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 Søn. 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 Glat. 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 NYSE. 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 Så. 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 I jord. I jord. I jord. I jord. Sick. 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 Sell. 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 Størrelse. Størrelse. Spring. Spring. Søn.
Søn. Glat. Glat. NYSE. NYSE. Så. Så. I jord. I jord. Sick. Sick. Sell. Sell. Skræmt. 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 Syvende. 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 Noget. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. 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 Sur. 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 Plads. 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 Ulv. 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 Tale. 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 Brug. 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 Skræmt. Skræmt. Syvende. Syvende. Noget. Noget. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. Snart. Sur. Sur. Plads. Plads. Ulv. Ulv. Tale. Tale. Brug. Brug.
Edderkop. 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 Spredet. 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 Ion. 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 Stå. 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 Trin. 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 Stadig. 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 Mærkelig. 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 Strejke. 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 Dum. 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 Sådan. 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 Edderkop. Edderkop. Spredet. Spredet. Ion. Ion. Stå. Stå. Trin. Trin. Stadig. Stadig. Mærkelig. Mærkelig. Strejke. Strejke. Dum. Dum. Sådan. Sådan. Solrig. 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 Lever. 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 Sød. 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 Svinge. Svinge. Svinge.
svinge, bor, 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 tage, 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 smag, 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 fortæl, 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 forfærdeligt, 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 en, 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 solrig, solrig, lever, lever, sød, sød, svinge, svinge, bor, bor, tage, tage, smag, smag, fortæl, fortæl, forfærdeligt, forfærdeligt, en, en, teater, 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 tyv, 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 tænke, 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 dette, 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 selvom, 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 igen, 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 mavepine, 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 kaste, kaste,
Kaste. Kaste. Bene. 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 Lille Piet. Lille Piet. Lille Piet. Lille Piet. Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke. Tænke. Dette. Dette. Selvom. Selvom. Igen. Igen. Mavepine. Mavepine. Kaste. Kaste. Bene. Bene. Lille Piet. Lille Piet. Træt. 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 Sammen. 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 Tunge. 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 Emne. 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 Fej. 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 Rive. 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 Deres. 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 Disse. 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 Tur. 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 By. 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 Træt. Træt. Sammen. Sammen. Tunge.
tunge emne emne fej fej rive rive deres deres disse disse tur tur by by traditionel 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 rejse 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 skat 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 problemer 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 tillid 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 to gange to gange to gange to gange paraply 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 forstå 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 universitet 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 ked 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 traditionel traditionel rejse rejse skat skat problemer problemer tillid tillid to gange to gange paraply paraply forstå forstå universitet universitet ked ked
Nyttig. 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 Værdifuld. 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 Langt. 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 Tandpasta. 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 Udsigt. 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 Landsby. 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 Vente. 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 Væk. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Vis. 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 Nyttig. Nyttig. Værdifuld. Værdifuld. Langt. Langt. Tandpasta. Tandpasta. Udsigt. Udsigt. Landsby. Landsby. Vente. Vente. Væk. Væk. Vil have. Vil have. Vis. Vis. Have på. Have på. Have på. Have på. Hvad? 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 Hvor? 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 Hvilken? Hvilken? Hvilken?
Hvilken? Hvorfor? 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 Vilje. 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 Uden. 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 Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Arbejde. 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 Garn. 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 Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvor? Hvor? Hvilken? Hvilken? Hvorfor? Hvorfor? Vilje. Vilje. Uden. Uden. Undre mig. Undre mig. Arbejde. Arbejde. Garn. Garn.